Poison Ivy. Karaktererne er uovertrufne. Kravet om samfundstjeneste er opfyldt. Men i forhold til det boglige har du brug for sociale aktiviteter. Aktiviteter med andre medlemmer. Og de andre medlemmer kan ikke være planter. Ivy, du er nødt til at være med i en klub. Det kryptoniske skib landede kl. 0900, og dets kvindelige beboer var... Hvor? Velkommen til Metropolis Junior Detektivforening. Jeg slutter mig til, at du gerne vil være med. Jeg slutter mig til? Nej, mange tak. Hej. Åh, frøken Martian. Waller vil ikke skrive under på de ekstra timer, hvis du hele tiden er usynlig. Vi er De Forenede Planeters Klub. Har du lyst til at være med? Faktisk, så er jeg fra jorden. I har sikkert allerede en jord. Forhåbentlig. Hej, Ivy. Jeg er jorden. Jeg er selvfølgelig ikke bogstaveligt talt jorden. Jeg er en pige, kriger og prinsesseperson. Jeg repræsenterer jorden. Du er en livredder. Nemlig. Jeg har reddet 692 liv i dette semester. Vi er Bankklubben. Yeah! Hvad med, hvis du kan mærke takten i din fod? Eller tentakler, eller poter, eller noget? Vil du melde dig ind i Science-klubben? Er klorofyl grønt? Ja. Ja. Til dagens Science-klub-møde. Ivys seneste kæledyrsprojekt. Jeg håber, den blomstrer. Jeg elsker blomster. Altså, jeg elsker få blomster. Det er så romantisk. Ingen blomster denne gang, Safir. Det er en Octophernius perfiditet. Åh, den er ikke perfid. Den er skøn. Ja, du er. En eller anden, giv mig hækkesaksen! Klubber er sjove.